Titlen på dit oplæg er jo, da UBVA tabte Haslehavnssagen, og du er arkitekt, deltog i en arkitektkonkurrence og oplevede altså at få din idé mere eller mindre kopieret. Så værsgo. Mange tak. Wow, jeg skal lige nyde stemningen her, jeg står på sådan en talerstol. Det er virkelig, virkelig flot. Som sagt, jeg er arkitekt, og da den her konkurrence kom op om nogle havne på Bornholm, der var jeg i en ansættelse. Man havde en drøm om at starte mit eget firma. Det kan man gøre ved, at man for eksempel deltager i en arkitektkonkurrence, hvor man, hvis man er meget, meget heldig, så kan man vinde en konkurrence, og dygtig selvfølgelig. Så vinder man en konkurrence, og så får man en opgave at starte et firma på. Vi deltog så i den her konkurrence, der hed Fire Havne på Bornholm. Det er ikke sådan en helt typisk arkitektkonkurrence, hvor man skal designe en eller anden bygning, men det var mere en idékonkurrence, hvor man kunne komme med forslag til fire udvalgte havne på Bornholm. Og vi valgte at deltage på Hasselhavn og kom med et forslag til, hvad man kunne gøre med den her nedlagte fiskerihavn, som det her var. Det er en stort forladt industriområde. Jeg vil lige sådan forklare lidt bare om baggrunden for konkurrencen, bare så I lige forstår, hvad det går ud på. Et stort forladt industriområde, industrihavn, som ikke rigtig blev brugt til noget, fordi fiskeriet var dalende. Og vi tænkte, jamen det her sted, der skal ske en stor omvæltning. Det kan blive en turistmagnet, hvis vi begynder at tænke rekreativ brug af vandet og lave en strand og så videre. Så vi lavede sådan et meget sådan omfattende forslag med en masse gode idéer. Og så bare lige for at tage et andet forslag med, som blev præmieret her, har jeg sammenlignet med det, der hedder forslag 22, som så fik en anden præmie. Der var ikke nogen første præmie på den her havn, men de valgte altså at lave sådan en rød løber med en skulpturpark. Bare for at sige, at det her altså det var nogle meget, meget forskellige forslag, der kom ind til den her arkitektkonkurrence. Og vi fik den her, et indkøb hedder det, så lidt en ekstra præmie faktisk, fordi man synes, der er nogle idéer, som er værd at honorere. Men vi tog flugt til Bornholm og deltog i en præmieoverrækkelse, som blev afholdt i Hasle, og fik vores præmie på de 25.000. Og da vi så skulle til at hjem, jamen, så gik jeg lige ned og kiggede på forslagene, og så kunne jeg se, der var sådan en debat, som stod nogen og snakkede. De stod så faktisk foran vores projekt. Det var jo alle projekterne, var udstillet. Og det viste sig så, at det var den lokale gruppe, som ikke var helt enige med dommerne, åbenbart, som synes, at det der projekt, jamen det kunne noget. Det var noget, man gerne ville gå videre med. Og så sagde jeg, jamen, I ringer bare, vi er klar. Og det, vi havde lavet på det her forslag, det var så det, der var en del af det her, der var udstillet. Det var en langsgående kanal med en strand og et langt forløb, hvor man ligesom kunne lave en promenade med forskellige aktiviteter ud til den her havn. Og så tog vi fra Bornholm igen og hørte ikke mere og tænkte egentlig, jamen der sker nok ikke mere. Og der gik også flere år, og jeg tog til udlandet og arbejdede. Og der gik faktisk 3 år, hvor vi ikke hørte en lyd, indtil jeg så lige pludselig får en e-mail fra den havneansvarlige på Bornholm, som skriver, at de vil meget gerne tale med os om det her projekt. Og jeg tænker, yes, nu sker der noget. Nu kan jeg rejse hjem til Danmark og starte et arkitektfirma. Og man er jo lidt naiv, når man er ung, og man tror, at man har de her muligheder, og folk vil en det bedste. Og i virkeligheden, så handlede det måske om, at det fandt vi så ud af efterfølgende, at der altså var den her sag, som jo sådan set kørte lidt i baggrunden, omkring den udvikling af havnen, og man ville nok gerne lige sikre sig, at vi ligesom var blevet hørt og inddraget, for man godt kunne se, at vi brugte nogle af vores idéer. Og det blev til en hel masse e-mails og kommunikation frem og tilbage, hvor vi også tog over til Bornholm,
havde nogle møder. Vi tog til, vi fik lov til at lave en lille smule materiale til en workshop, og så kom vi ellers med et forslag til en aftale, hvor vi ligesom sagde, jamen, det er virkelig fedt, at I vil gå videre med vores design, men vi prøvede at finde ud af, hvordan gør man det professionelt, og vi fik lavet sådan en rådgiveraftale og et oplæg til, hvordan vi kunne arbejde videre med det her. Det, der jo er meget komplekst i sådan en sag her, sammenlignet med for eksempel de her designobjekter, som man jo også sammenligner det her med, det er, at det er et kæmpestort område, det er en kæmpestor plan, og der er mange elementer indhold i det, og det er noget, der strækker sig over lang, lang tid. Faktisk tager det jo ofte flere år, før man får udviklet sådan et projekt. Så det vil sige, det er meget svært lige at sige, vi kan se den her, man kan ikke rigtig holde de to ting op mod hinanden, fordi man har ikke de to designobjekter, man har sådan set kun et design, der er på papir. Men der skete simpelthen ikke mere. Der var simpelthen lige pludselig, så blev der stille, og der var faktisk stillhed igen i rigtig, rigtig lang tid. Og imens, så kunne vi sådan kigge lidt tilbage og søge på nettet og sådan noget, og fandt faktisk ud af, jamen, der havde faktisk stået en hel del om det her projekt, som vi havde lavet i den lokale avis, blandt andet, hvor man havde skrevet, at nu var der sat penge af. Der var faktisk givet 9 millioner fra staten til at udvikle den her havn, og det vil man gøre med afsæt i vores projekt, og man brugte jo så faktisk også vores illustrationer, uden at vi overhovedet hørte noget om det. Og der gik lidt længere tid, og vi under hele den her e-mail-skriveri, hvor vi ligesom prøvede at komme lidt til ord igen, så kunne vi så erfare, at der blev vedtaget en lokalplan for hele området. Og der zoomede jeg ind på et lille stykke her, fordi til stor frustration, så stod der faktisk på en af de allerførste sider i den her lokalplan, og nu citerer jeg, Hasselhavns brugerråd har ligesom en nedsat arbejdsgruppe vedrørende havnen i forbindelse med et områdefornyelsesprojekt anbefalet, at der skal tages afsæt i konkurrenceforslag nummer 17 ved fremtidig planlægning af Hasselhavn. Det var vores projekt, der var forslag 17. Så vi var sådan, jamen, hvordan kan de skrive i en lokalplan, at de arbejder ud fra vores projekt, som vi ikke har fået betaling for? 25.000 er ikke en betaling for et projekt i den størrelse. Til sammenligning kan jeg sige, at første præmien for konkurrencen havde fået 250.000. Og det er jo så kun for det arbejde, man laver i selve konkurrencen, jo ikke for det arbejde, der efterfølgende skal resultere i det færdige produkt. Så vi var temmelig frustreret og vidste ikke rigtigt, hvad vi skulle gøre. Så vi tog kontakter, hvor vi kunne, gik til Arkitektforeningen, som er vores sådan ligesom overordnede interesseorganisation, som havde udskrevet konkurrencen og spurgte, om de kunne hjælpe os med det her. Men det kunne de ikke, fordi at det ville være i strid med, at de ligesom selv havde udskrevet konkurrencen. Så gik vi til Arkitektforbundet, som er vores fagforening, og det var fordi, at vi var jo ansatte på nogle andre tegnestuer på det tidspunkt, og blev derfor nødt til ligesom at gå den vej ind. Men det så egentlig rimelig sort ud, og der var ikke nogen af os, der var interesseret i at begynde at køre en retssag, indtil vi så fik UBVA på banen, og de så valgte at sige, at den her sag den er så principiel, at den vil vi gerne køre. Og det var vi jo rigtig glade for. Og vi troede, lidt naivt igen, at det her det måtte være en formsag. Og der var sågar også skriverier i medierne om, hvor jeg kan ikke huske, hvem det var, men en af de her i toppen på Bornholm skrev, jamen, der er sket en fejl, og det er nok mest et spørgsmål om, hvor stor en kompensation vi skal betale. Men sagen rullede, og den startede på Rønne, eller på Bornholm, i byretten i Rønne i 2013. Så der er altså gået 5 år, før vi lavede den her konkurrence første gang. Og vi havde aldrig prøvet sådan en retssag før, og kunne jo også godt ret hurtigt erfare, at det her det gik ikke vores vej.
Og jeg tror, vi gik ind i det her med en fornemmelse af, at der sidder nogle højere magter, som har fuldstændig styr på, hvordan det er med ophavsret og med plantegninger og med sådan en proces. Men vi erfarede jo, at i virkeligheden, så handler det jo om nogle retsmæssige principper, og det her med, hvordan man egentlig tænker design ind i det, det var der jo slet ikke nærmest taget hånd om. Så vi fik en mulighed mere for at prøve den ved Østerlandsret året efter, hvor vi så spidsede blyanten og prøvede at udarbejde nogle mere klare bilag og få en ny advokat på, som var specialist i ophavsret. Alligevel så stadfæstede Østerlandsret byrettens kendelse. Så for lige at forklare jer til sidst, hvordan man så på den her sag. Når man ikke kan se det færdige produkt, fordi det kan man ikke, når man laver sådan et udviklingsprojekt. Nu er der gået 15 år, og de er ikke færdige endnu. Så det er jo noget, der strækker sig over rigtig, rigtig mange år. Så det, man kan gøre, det er, at man kan gå ind og se på nogle tegninger, der er lavet. Og den til venstre, det er lokalplanens illustration af en del af det her område, holdt op med mod vores plan for området til højre. Hvis man kigger på de to tegninger, så kan man godt sige, at der er ikke ret stor lighed mellem dem, og så kan jeg godt forstå, at man har svært ved at forstå, at det her, det er det samme. Så vi har lavet nogle bilag, hvor vi ligesom prøvede at forklare det i en mere forsimplet grafik, hvor man kan se, at man har her det her store industriområde med nogle havnebassiner i den nordlige del, og så det her store opfyld i den sydlige del, som er et område, som ikke blev brugt. Det næste viser sådan i helt overordnet træk vores greb for det her område, som bestod primært af at skabe en forbindelse hele vejen ned igennem fra nord til syd, og lave en strand i den nordlige ende og et kanalforløb ned i den sydlige ende. Vi kunne jo godt se, når vi begyndte i den periode, hvor vi snakkede med de gode folk over på Bornholm, at der er selvfølgelig nogle udfordringer med, hvor de her ting ligger. Der ligger nogle rør nede i jorden. Der er en fiskefabrik, som bliver nødt til at blive, hvor den ligger. Der er nogle strømforhold, som gør, at stranden ikke kunne ligge på præcis samme måde, osv. osv. Det er helt normalt, når man har sådan et konkurrenceforslag, så skal man viderebearbejde det, sådan at alting kommer til at passe med den reelle situation på stedet, sådan at man kan få det realiseret. Så det var nogle af de ting, det var helt tydeligt, at der skulle arbejdes med. Man skulle flytte lidt på stranden, så man kunne undgå en ekstra stenforkastning, man skulle flytte kanalen en lille smule, så den kom udenom de her rørføringer, osv. osv. Men grundlæggende handlede det så om, at man egentlig tog, altså de elementer, vi har, det rykker vi længere mod nord, og det resulterede så i det her. Og det er så faktisk det, de har realiseret. Der var en masse ekstra ting i det her projekt også, som man ikke er kommet videre med, som feriehytter og forskellige andre rekreative ting. Men det her, sådan det overordnede grundlæggende, det har man altså realiseret, og det var det, vi ikke kunne overbevise dommeren om. Og så til sidst, så har jeg et par billeder af, hvordan det så ud, da jeg var derovre for 5 år siden. Det var det. Rune, du må gerne blive stående. Ja. Vi har jo talt sammen, og jeg vil egentlig godt lige også, du er heldigvis med i panelet lige bagefter, vi skal drikke kaffe, men hvor meget tillid har du til systemet, der skal beskytte din ophavsret som arkitekt efter den her proces? Jamen nu laver jeg så heldigvis, nu har jeg så fået mig det her firma, som jeg har i dag, og laver en del af sådan nogle projekter her. Det er klart, altså, når vi går ind i sådan et projekt i dag, så,
så har vi grundlæggende ikke sådan den store tillid. Altså vi gør, hvad vi kan for, at vi kan læse på, hvad der står af rettigheder i konkurrenceprogrammet, og se, hvad er det for en opgave, hvad er der for nogle aftaler, hvad er der lavet. Men alligevel så oplever vi gang på gang, at man kommer med på ting, hvor tingene ikke er blevet formuleret klart nok, og man mister opgaven. Så sent som for et halvt år siden mistede vi et stort projekt i Norge, hvor der lige pludselig var et andet firma, som havde overtaget det, uden at vi vidste. Det fik vi så kompenseret. Nok på baggrund af det her, for nu vidste vi ligesom, okay, vi har nogle rettigheder, der kunne vi ligesom gå ind og sige til dem, jamen prøv at høre, sådan og sådan og sådan, det kan man ikke bare. Og hvis du som arkitekt og kreativt menneske skal beskrive for os her i salen, altså hvordan kan det her ske? Altså man kan jo se, at det er jeres idé. De siger helt klart, det er jeres idé. De nævner konkurrenceforslag 17. Det er jo helt uden blu. Altså det er ublufærdigt, det her. Hvordan kan det ske? Så grundlæggende så handler det jo om, at det bliver enormt mudret billede, når man begynder at vise nogle forskellige grafiske ting, og der er jo ikke skala på det, og der er jo rigtig mange forskellige elementer. Hvad er egentlig de bærende idéer i sådan et projekt? Der er det jo meget nemt at forvirre ved at sige, jamen der er også nogle ting her, som er tegnet ind i det her projekt, som slet ikke er med. Men er de så relevante? Det er jo så spørgsmålet. Der er også det her lange tidsaspekt, at man jo ikke kan gå ud og se på de to ting nødvendigvis, fordi at man er midt i en lang proces, som strækker sig hen over flere år. Og man kan ligesom ikke vente 10 år eller 15 år på, at sådan en kæmpe plan står færdig. Så oplever du det her med, at designretten og de immaterielle rettigheder, altså hvis det er en stol for eksempel, så kigger man på benene, som vi grinede af tidligere. Men her, hvor det er noget, der foregår i en proces, og hvor det er nogle tanker, at det er der, altså, og et koncept nærmest, at det er sværere at sikre. Meget sværere at sikre. Man kan sige, jo mere utydeligt det er, jo mindre, jo kortere man er inde i processen om for det færdige resultat, og jo større projektet er. Klart, sværere bliver det også at evaluere på det. Nu skal vi jo diskutere det her i paneldebatten, når vi lige om lidt skal have kaffe. Og der tænker jeg bare lige sådan, man lige kunne tænke over, mens man drikker kaffe, for jeres projekt her, jeres oplevelse af det, og dig, der står her med noget, hvor jeg jo som journalist tænker, der er jo en smoking gun. Altså, er det så i selve den proces, at dommeren skal kigge på nogle forskellige tegninger, at billedet bliver mudret, eller hvor er det helt præcis, det bliver mudret henne? Jamen, det bliver mudret, fordi de sætter lighedstegn mellem objektdesign, industrielt design, og noget, som er noget helt andet, som er en plan og en proces for en omdannelse af et byområde eller et havneområde. Men man mangler simpelthen nogle redskaber til at kunne sige, men hvordan håndterer man noget, som er en proces, hvor man ikke kigger på de to tegninger og ser, at der er noget en forskel. Og det var jo det, vi oplevede. Godt. Skal vi give Rune Vejle en kæmpe stor hånd? Du er